velkommen tilbage her til Gravit. I dag der skal vi spille på Bliver Lea berømt i Delsol Valley. Det er tid til, at Klaas han skal holde sin fødselsdag. Og vi skal jo have inviteret den her flamme, som Lea har haft, Karsten, som i virkeligheden er far til Klaas. Og det bliver første gang Christian hernede og Karsten, de skal møde hinanden. Jeg håber rigtig meget, at vi kan få Karsten til at komme til den her fødselsdag. Og jeg håber også, det bliver på et tidspunkt, hvor Christian ikke skal arbejde. Fordi Christian han arbejder rimelig sent. Han har faktisk sådan nogle aftenvagter, som gør, at det bliver rigtig, rigtig svært for os at komme til nogle af de aftensarrangementer, som egentlig ligger i kalenderen. For eksempel her, der ligger sådan nogle aftensarrangementer. Og det kan altså godt gå hen og blive et lille problem, fordi Christian han altid arbejder så sent. Men vi må prøve at se, om ikke vi kan få det til at fungere alligevel. Jeg har sat Lea til at skrive en lille bitte smule på sin bog. Og så er tanken egentlig, at når hun har skrevet på den, så skulle hun gerne ind og sove lidt. Godt nok er hun ikke vildt træt, men jeg tænker, at det vil være godt for dem at sove alle sammen samtidig. Og så kom op og få planlagt denne her fødselsdag for lille Klaas, som ligger sødeligt herovre og sover. Lea har visket sig til noget andet end at sove. Det ser ud til, at hun sidder og læser en bog. Det er det der underlige med, at de ikke altid gider at skrive færdigt på computeren. Men lad os lige se, om ikke vi kan få hende til at sove bare en lille bit smule. Det lykkedes mig faktisk at få dem alle sammen til at sove lidt, men nu er Klaas vågen, og han vil gerne have lidt opmærksomhed. Det er noget med en ble, der skal skiftes, kan jeg i hvert fald se. Så det kommer Lea lige til at gøre. Og når hun har gjort det, så må hun hellere give ham lidt mad. Og han er vist kommet i sutteflaske, alderen, tænker jeg. Jeg tror ikke, hun kan blive ved med at give ham bryst, når han nu sådan skal til at være tumling. Det plejer at være sådan omkring etårsalderen, at man sådan siger, okay, nu skifter vi til noget almindeligt fastføde. Så det gør Lea altså også her med Klaas. Og når hun så har givet ham det her forskellige mad og sådan noget, så er det egentlig, at hun skal ud og have fjernet det fordærvede mad, og så skal hun også have lavet en fødselsdagskage. Jeg skal lige se, om jeg kan finde sådan en. Hvad skal det være for en? En hvid kage? Nej, jeg ved det ikke. En vinterkage, den ved jeg faktisk ikke engang, om man kan bruge som fødselsdagskage. Men mon ikke, det bliver sådan en jordbærkage her. Det tænker jeg. Den bager hun, og når hun så har bagt den, så kan hun få ringet til de her fødselsdagsgæster. Hej Lea, det er mig, Karsten. Vil du med på date med mig? Og han vil gerne have hende hen til den her Paddywax-butik. Det ser vi altså nej tak til. Ikke mindst fordi det er midt om natten, og tanken egentlig er, at vi skal til at i gang med den her fødselsdagsfest. Og der skal vi jo også have ringet og have inviteret nogle gæster. Så det må vi også lige finde ud af og få gjort. Og det bliver jo i første omgang Lea, der skal ringe og invitere nogle af dem, som hun kender. Planlægge en social begivenhed, men ikke det derinde under. Det mener jeg, det er. Det er faktisk en hel måned siden, jeg har spillet på den her familie. Så det er sådan lidt vildt lige pludselig at sidde og spille på den. Men det er også dejligt et eller andet sted. Altså, jeg er vild med den her berømt pakke. Og det har jeg også godt lagt mærke til. Den har snedet sig ind i alle mine serier. Så man må bare sige, at jeg kan bare rigtig, rigtig godt lide det ekstra gameflow, det giver til spillet. Jeg har jo ikke alle pakkerne til Sims. Og en af de pakker, jeg ikke har, det er vampyrpakken. Og det betyder også, at alt det her med at komme op i rangstiger og sådan noget, at det havde jeg ikke lige sådan på samme måde... Det havde ikke lige på samme måde fundet ud af at bruge... Vi skal have en fødselsdagsfest. Det må være det, vi skal have. Og hvad siger de så? Så skal vi invitere nogle simmer. Ja, kan vi ikke invitere flere end de to her? Nej, fødselar, det er da ikke dem. Hvorfor kan vi ikke vælge Klaas som det? Nå. Jamen ved I hvad, så gider vi bare slet ikke at planlægge den her sociale begivenhed. Så må vi ringe og invitere Karsten over på anden vis. Det kan vi også bare gøre. Vi kan jo bare ringe til ham. Jeg tænker, at når nu Christian han arbejder om natten, så må vi hellere invitere folk til at komme om dagen. Og derfor så inviterer vi dem altså til sådan en lille hyggelig morgenfest her. Og må ikke bare, vi skal invitere alle dem, vi kender. Altså, der er vist også nogle halvkendte og sådan noget imellem. Jeg ved faktisk ikke, hvor mange vi kan komme til at invitere. Det ser ud til, at det her det er på en eller anden måde max. Men det er også godt nok. Altså, de vigtigste er, der mormor og morfar, og hvad hedder det, og faren der. Så nu er det simpelthen hele familien, der kommer til at møde dem. Hvis altså vel at mærke, at de kommer herover, og det håber jeg selvfølgelig, de gør. Nu ringer hun i hvert fald, og så må det briste eller bære. Der er kommet, en hel masse her, som er blevet inviteret til fest. Og der er ingen, der kan komme på besøg. Okay,
Alle dem her, de kunne simpelthen ikke komme. Jamen, så må vi vente med at invitere dem til klokken, den er 9 eller sådan et eller andet. Nu bager hun i hvert fald lige denne her kage. Og så skal hun selv have et eller andet at spise, og hun skal have et bad. Men ikke hun skal lave noget mad, så for jeg mener, at alt vores mad, det var rimelig fordavet. Så lad os lave noget mad. Noget macaroni med ost. Det er vist sådan en rigtig familiemad. Og så laver vi bare 8 portioner, fordi så er der også til gæsterne, når de kommer. Fødselsdagskagen, den står herovre på bordet og er færdig, og den er det nok lidt vigtigt, at jeg får sat ind i køleskabet. Og jeg er lige ved at tro, at jeg kunne have sat fødselsdagslys på den, inden jeg satte den derind, men det gjorde jeg altså ikke. Men den skal bruges til en fødselsdagskage. Og når så hun har spist det der mad, så skal hun jo som sagt ud i bad. Hvordan går det ellers herinde i soveværelset? Christian, han ligger jo bare sødt og sover, og han er i hvert fald sulten nok til at få noget mad, når han står op. Og det ser også ud til, at Klaas har det rigtig godt. Han har det ikke helt så godt som før, men han er alligevel rimelig godt tilpas. Lea derimod, hun er inspireret. Hun må jo godt kunne lide at lave mad eller sådan noget. I hvert fald så er hun kommet rigtig, rigtig godt humør af det. Macaroni og ost, og hun skynder sig selv at tage en tallerkenfuld. Det synes jeg egentlig var godt nok. Spørgsmålet er, om vi skal væk Christian, om han så også lige skal have en tallerkenfuld sammen med hende. Det passer vist meget godt, hvis han gør det nu, fordi han var næsten vågen. Og Lea har sat sig udenfor i det gode vejr. Det var også dejligt, når gardneren sådan kommer og passer haven og sådan noget. Men jeg tænker egentlig, at når hun har været i bad, at så skal hun nok lige ud og passe haven. Fordi jeg tror gerne, hun vil have, at haven den ser sådan fuldstændig ordentlig ud til gæsterne, de kommer. Jeg tror faktisk, hun er lidt nervøs i forhold til at invitere Karsten til denne her fest. Og det er også fordi, at hun kan ikke rigtig finde ud af, om hun gerne vil have, at Karsten og Christian bliver uvenner. Eller om hun sådan er med på det her store familie halløj, som Christian han har planlagt. Jeg tror, at de sidder sådan lidt og taler om nu, hvad strategien skal være til festen. Og der er ingen tvivl om, at Christian her, han føler virkelig, at det her det er sådan lidt en challenge. Og han vil altså gøre et rigtig, rigtig godt indtryk på Karsten. Det er sådan set det, der er hans sådan største håb i dag, at han kan komme til det. Fordi hvis nu ham og Karsten kunne blive rigtig, rigtig gode venner, så er han også endnu mere sikker på, at hvis der bliver et eller andet på et tidspunkt i forhold til Klaas, at så kunne det være, at ham og Karsten de også kunne blive enige om det, og så kunne de sådan tag-teame på en eller anden måde imod Lea. For altså, Christian han er lidt en... Altså han spiller spillet på den måde, at han godt ved, at de er flyttet til Del Sol Valley, og han ved godt, at her er det de kendte, og her gælder alle knep og alle tricks. Og der har han simpelthen bare besluttet sig for, at det vil han leve efter og leve under. Så... Altså, skulle det ske, at Lea hun på et eller andet tidspunkt stak ham kniven i ryggen, og det er han en lille smule bange for, at hun faktisk godt kunne finde på, jamen så er han klar, og så har han lagt sin plan. Lea derimod, hun er jo sådan, hun lever jo lige i minuttet, og fuldstændig styret af sine impulser og humørsvingninger, og så hun har slet ikke den slags, hun har slet ikke den slags måde at planlægge på, i forhold til, hvad der eventuelt kan komme i fremtiden. Det gør hun ikke noget i. Nu sætter vi hende lige på toilettet, og så ser vi lige på, hvad klokken den er. Den er faktisk blevet 7:30 nu, så vi kunne egentlig godt prøve at invitere til den der fest igen, når hun lige er vågnet lidt mere op. Jeg kan se, at den der pejs der, den står der lidt et underligt sted. Hvad har Christian så tænkt sig at gøre nu? For jeg husker da ikke, at jeg har sat ham til noget. Han vil simpelthen ud og gynge. Ah, Christian, må ikke lige vi i stedet for at skulle få dig til at udgive... Få dig til at udgive et nummer. Og få dig til at producere et nyt nummer. Det tror jeg, det vil være tid, der er bedre givet ud. Og så får vi lige den kære Lea her til at invitere nogen til at hænge ud her. Og der prøver vi lige igen. Og så håber vi altså bare rigtig, rigtig meget, at de vil komme nu her, når klokken den er blevet lidt mere. Det ser stadigvæk ud til, at der er sådan en begrænsning på, hvor mange jeg kan invitere, men jeg prøver at invitere så mange som muligt. Så er det spændende at se, om der overhovedet er nogen, der vil komme. Før, der var det jo for tidligt, men jeg tror, at nu der er den lidt over 8. Inviterer til, at hun alle kommer på besøg, super. Så skal vi have sat en fødselsdagskage frem, sådan at vi kan få, hvad hedder det, Klaas hen til kagen. Så jeg åbner lige her en gang. Og okay, vi har faktisk 2 fødselsdagskager, så på en eller anden måde, så måtte jeg jo have gjort klar til det sidste gang. Sætter lige denne her på os, og så sætter vi lige Lea til at sætte lys i kagen, sådan at der ikke er nogen, der kommer og tager et stykke, inden vi når at gøre noget. Så hun sender lige
fødselsdagslys i kagen. Og så må hun altså læse bagefter, fordi nu vælter det ind med gæster. Sådan her. Og det er også rigtig godt, fordi så Christian, han får lige spillet lidt af sin musik, og det kan være, at det sådan giver noget berømthed til ham og sådan noget, at han kan få lov til lige at spille lidt sammen med dem. Det håber jeg. Nu skal jeg lige se, hvad vi så kan her. Hun kan selv pusse lysene ud. Gør simmeren ældre? Nej, det vil vi heller ikke. Vi skal simpelthen hen til Klaas. Det ser faktisk ikke engang rigtigt ud til, at sådan en aldersovergang hos en baby, at den behøver en kage. Og ved hvad, vi har jo heller ikke bagt nogen kage i 100 Baby Challenge, så selvfølgelig gør det ikke det. Men altså, det er jo første barnets fødselsdag og sådan noget her. Så her, der gør vi det altså ordentligt. Og hvad skal vi så, have lille Klaas til at blive? Hvad kan vi gøre ved ham? Vi kan gøre ham fjollet, vi kan gøre ham til et englebarn, vi kan gøre ham til uselvstændig, vi kan gøre ham til charmetrol, uafhængig, kredsen, vi kan gøre ham til en vildbasse, og vi kan gøre ham nysgerrig. Englebarnet, det er jo det her med, at de aldrig rigtig er trodsige eller hissige, og de kan sådan nemt snakke med fremmede. Jeg tror faktisk, at vi gør ham til sådan et englebarn, fordi jeg tænker, at der er så meget drama i det her hjem, at nogen de simpelthen er nødt til at være dem, der sådan bare er helt nede på jorden. Og det tænker jeg faktisk bliver lille Klaas. Nu er jeg godt nok spændt på, hvordan han er kommet til at se ud. Vi skal lige have set ham rigtig her. Ej, hvor er han fin. Og så skal han selvfølgelig bare have lært sig nogle færdigheder. Ej, nu skal vi lige se. Prøv at se, han har det bare super godt. Ej, han er faktisk en lille bitte smule sulten. Så det kunne godt være, at han skulle herud og tage sig et stykke kage. Det må man godt, når det er ens egen fødselsdag. Det må man godt. Han tager et stykke her. Og moren, hun puster lysene ud her. Pust lysene ud. Jeg tror ikke, at I behøver nogen overgang for det. Og så er der simpelthen ham her. Hvem er han? Det er Paul Topsø. Han er en ung voksen. Hvad står der? Lea blev ældre. Ja, det var egentlig ikke det, jeg havde tænkt mig, at hun blev ældre. Men ved hvad? Jeg tror simpelthen bare, at vi tager det som sådan et tegn på, at hun er vokset lidt sådan med opgaven som mor og som voksen og ansvarlig og sådan noget. Og så får de lov til at have fødselsdag på samme dag. Så kan man sige, at så hænger Christian lidt i bremsen som denne her unge fyr. Men sådan var det jo også, dengang de mødte hinanden. Jeg ved ikke, om I kan huske det, men vi lavede jo det her lille trick, hvor vi lavede ham om fra teenager. Så det passer egentlig meget godt, at hun begynder at være lidt ældre igen. Det er egentlig udmærket. Men ikke vi kan få Christian til at lave noget andet end det der musik, fordi det er jo meget fint, at han står og producerer det. Men det vil egentlig være bedre, hvis han for eksempel spillede noget guitar. Har vi ikke en guitar et eller andet sted her i inventarlisten? Eller et eller andet sted i deres hjem? Jeg mener, han kan spille på et instrument. Fordi han fik jo den der mega dyre guitar, som Lea hun købte til ham i kompensation for alt det her bøvl med Karsten. Vi skal jo også have fundet Karsten. Man kigger væk et øjeblik, og se så lige, hvem jeg har fundet her, inde i soveværelset. Karsten i nogle meget, meget små, stramme trusser, Lea med en drink i hånden. Hun ser vældig vel tilpas ud, og jeg må sige, Karsten han sad også sådan lige og kiggede den anden vej før. Hvis ikke jeg vidste bedre, så vil jeg altså tro, at de havde haft gang i et eller andet herinde i soveværelset på selveste Klaas' fødselsdag. Jeg ved det dog ikke, men det ser meget, meget, meget mystisk og underligt ud. Og så skal vi jo altså have Christian til at møde Karsten. Hvor er han henne nu? Fordi det var egentlig meningen, at de to skulle møde hinanden. Det var jo egentlig der, hele dramaet skulle foregå, men det er vel ikke sådan, at Karsten han er gået hjem. Prøv at se, nu kommer havemanden simpelthen lige midt i det hele. Jeg skal altså lige på jagt rundt efter ham der, Karsten. Han er herude i badeværelset og vasker hænder, og jeg vil altså rigtig gerne have, at ham og Christian de lige hilser på hinanden, og at der sådan lige kan blive lidt den vej rundt. Det vil være dejligt. Man kan godt se, at Line her, hans Christians mor, hun står her, og hun er altså ikke lige for tilfreds med ham, Karsten. Jeg tror egentlig, at hun sådan tænker, ej, ved hvad, han skal altså gå ham der. Men Christian, han er jo altså, han er fuldstændig opsat på, at de her to, de skal lære hinanden at kende, så han... Han fortæller lidt om forskellige ting med Klaas, og komplimenterer ham for tøjet, og viser ham billeder af Klaas, og alle mulige andre ting. Og han hjælper ham faktisk også lidt med et dårligt forhold til en, der hedder Iprav, som han åbenbart har
et forhold til. Han gør da også lige det, at han giver ham nogle råd om børneopdragelse, og det ved jeg altså ikke lige, hvordan Carsten han tager, men vi må se, fordi han er nødt til lige at gøre lidt sådan for at være sikker på, at han vil være ordentlig ved Klaas. Lad os lige i øvrigt se på, hvor Klaas han er henne. Han er her, og hvorfor er han egentlig sur? Man må tage det sure med det søde, står der. Så derfor er han sur, fordi han har fået for meget sukker, eller hvad? Så er han for meget op at køre. Jeg ved det ikke. I hvert fald så bruger han en del af sin energi nu her. Og det kan også være, at vi skal have ham til bare at spille lidt ganske almindeligt iPad. Hvad ved jeg? Kunne vi ikke få Lea til at kalde til et måltid herude? Det tænker jeg da, det ville være en god idé, hvis hun gjorde det. Kan hun ikke det her kalde til måltid? Kald til måltid, der. Fordi vi skal da have gæsterne til at spise noget. Det kan da ikke hjælpe noget. Og det er altså også lidt underligt, hvis Christian og Carsten, de bare står og snakker sammen ude på toilettet. Christian, han trænger godt nok til at komme i bad, men det kommer han altså ikke lige nu. Til gengæld, så kunne det godt være, at han skulle give en lille prøve på sine komikerfærdigheder. Fortæl vittigheder. Og nu ser det simpelthen ud til, Carsten, han går. Ja, han er simpelthen nødt til at gå. Ja, men ved hvad, jeg synes også, det er fint. De har lige mødt hinanden. Han har fået mødt sin søn i nogle andre omgivelser, og jeg kan godt forstå, hvis han trænger til at komme hjem. Det ser altså ud til, at denne her mikrofon-ting her, den skal ud og stå anderledes frit ude i et rum, hvis man skal lave noget komikerfærdighed med den. Og det tænker jeg da, at vi skal have Carsten til, fordi han er jo god til det her med at fortælle vittigheder, så der er ingen grund til ikke at få ham til det her midt i festen. Så kan vi se, at Klaas, hvad laver han? Han går stadigvæk rundt ved den der rutsjebane. Han er godt nok ved at være træt. Jeg tror altså, vi skal have ham væk fra denne her, og så tænker jeg, at vi skal have ham ind og spise lidt. Og når han så har gjort det, så kan Lea træne ham på potten, og så kan hun få ham i seng. I seng, det betyder jo egentlig, at vi skal have sat en seng ind til ham her. Vi kan jo godt sælge denne her vugge her. Så vi kan også bare lige sælge det her vasketøj, jeg synes, man det er så mega irriterende. Lad os bare gøre det. Jeg tror, der var en mere her. Ej, okay, det var sengen. Der var der en mere. Sådan der. Men vi skal selvfølgelig have købt en seng til ham. Så vi skal have solgt denne her. Og så skal vi have valgt en tømlingeseng. Jeg kan bare bedst lide de her træsenge. Og ja, altså, vi skal jo nok have lavet et værelse til ham, tænker jeg. På sigt i hvert fald, så skal vi have lavet et værelse til ham. Jeg tror, det bliver et eller andet i grønne nuancer. Nu må vi se, der er godt nok lidt lyserødt og sådan noget herovre, men det mener jeg, det var noget, hun købte ind, inden hun vidste, at hun havde fået en dreng. Så nu kan han lige komme på potten lige om lidt, og så kan han komme i seng også. Og Carsten, han er altså ved at lave det her komikershow, og det ser i hvert fald ud til, at Carsten Dalgaard, hans egen far her, at han godt kan lide det her show. Og hans færdighed her, den stiger også godt, så det er ganske udmærket. Lad os lige se, om han får spist noget af den kære Klaas. Det ser det ud til, han gør. Og det må altså give noget bevægelse, sådan som han staver rundt. Han har også været en hel del udenfor. Ja, han har faktisk to i bevægelse allerede. Så havde det været 100 Baby Challenge, så havde han været rigtig, rigtig langt der, bare på en enkelt dag. Så også ud til Lea, hun har fået taget fint tøj på. Hvad laver hun egentlig nu? Hun kigger på Klaas, og hun har heller ikke selv sådan det vildt store energi. Men hun kunne godt lige, tænker jeg, sætte denne her på plads. Og hun kunne også sætte det her på plads. Og hun kunne smide denne her ud. Og så kunne hun lade kagen stå, hvis der er nogen, der gerne vil have noget. Der er ingen tvivl om, når han lige har fået spist lidt, og det skal virkelig ikke være meget, så skal han faktisk ud på toilettet. Så lad os lige se, hvor hurtig Lea hun er, fordi det er faktisk hende, der skal pottetræne ham. Og det skal hun faktisk herude. Og det kan hun komme til, så snart hun har ryddet op. Og det kræver selvfølgelig lige, at Klaas han holder op med at spise, og det tænker jeg, han gør. Fordi han trænger mega meget til at komme på potten. Er han faktisk i virkeligheden ved at prutte nu i bukserne, tror jeg faktisk, han er. Nå, men så må hun lige skifte ham. Det kan hun jo blive nødt til, inden han bliver puttet i seng. Men altså, jeg tror også, Lea, hun skal lige lære det her med, at hun pludselig har et barn, som kræver opmærksomhed på en anden måde end sådan en lille baby. At hun simpelthen er nødt til at være der lidt en gang imellem. Er det noget med, hvis hun giver ham et bad i stedet for, at så...
at så kommer han faktisk af med den der beskidte ble. Fordi lige nu, der er han egentlig på vej i seng, tror jeg. Det skal han i hvert fald ikke endnu. Det skal han bagefter, men ikke endnu. Hold da op. Han var jo et englebarn. Han skulle aldrig blive træt af tingene. Nej, jeg tror heller ikke, han bliver. Jeg tror, det går. Christian, han trænger virkelig også meget til at komme på WC'et. Men nu må han altså lige afspille et nummer, tænker jeg. Han kan lige afspille det her. Det vil være godt nu, når der er gæster, og han har fået sin færdighed til stige. Så kan han godt lige afspille det nummer der. Og når han så har gjort det, så kunne han stille den der fusion væk. Sådan der. Skal han danse til det her også? Kan han det? Nej, han slukker bare igen. Det blev ikke sådan den store ting, det her med hans musik. Oh, der er også en vandhane herovre, der skal fikses. Skal vi vide, om Christian han selv kan fikse den? Det siger vi lige, han kan. Det sætter vi ham til i hvert fald. Og så er der gang i pottetræningen herude. Og jeg tør simpelthen ikke sige, om han godt kan komme ind og sove, inden han skal i bad. Altså, det vil jeg næsten håbe, han kan. Fordi det vil være bedre for Lia i hvert fald. Sådan at hun også lige kan få gjort nogle ting selv. Så jeg tænker, at hun ligger klas i seng, når hun er færdig med at pottetræne ham herude. Christian, han skal med på arbejde om en time. Hvordan har han det egentlig i forhold til det? Han skulle gerne lige nå på WC'et, og han skulle gerne lige nå i bad. Det ved jeg simpelthen ikke, om han når. Lige nu, der er han jo ved at reparere den der vandhane derude, og det tager sikkert lang tid for ham. Det må han simpelthen stoppe med. Det har han ikke tid til. Han skal bare gøre klar til sin karriere. Det er jo ham, der skal tjene pengene hjem til dem. Og så passer det med, at Lea, hun kan give sig sove oven på festen. Hun er dybt smadret efter at have haft besøg af begge sine mænd på en gang. Så er det med at få lille Klaas i seng. Han er da blevet sød, synes jeg, med det der mørke hår. Men altså, jeg kunne godt finde på lige måske at skulle klæde ham lidt anderledes. Og nu er hun til at have noget kaffe. Det kan hun altså ikke få. Hun skal lige smide barn i seng først. Sådan her. Lad os se, om ikke godt han vil, den lille Klaas. Så, nu tager hun i hvert fald ved ham. Så, lille skat, nu er det ind at sove. Tak for en dejlig fødselsdag. Det var super dejligt sammen med mormor, morfar, mor, far og bonusfar, eller Karsten, eller ja, det skal vi egentlig have fundet ud af. Hvad skal de egentlig fortælle lille Klaas her omkring det her forhold? Han begynder jo lige så stille at være så stor, så han rent faktisk forstår lidt af det. Åh, hvad sker der nu? Han er simpelthen ved at besvime. Ej, det skal han da ikke. Han skal da herover sove. Så, Klaas, hop du ind i seng i stedet for. Det er meget bedre end at besvime. Åh, han er bare træt. Ej, det er bare det cuteste, når ens børn de gør det der med at falde i søvn. Det har vores drenge altså gjort nogle gange, når de bare er kommet drøntræt hjem fra børnehaven af. Så er de bare faldet i søvn et eller andet sted på gulvet med et eller andet stykke legetøj i hånden sådan midt om eftermiddagen. Det er bare så cute, især der lige den der periode, hvor de starter i børnehave. Men nu må vi altså se, om ikke vi kan få ham vækket, sådan at han kan komme op og komme rigtig i seng. Det skal han da. Så, nu putter han afsted. Så må vi lige se, om ikke han går rigtig i seng. Og mor Lea, hun skal også rigtig i seng. Hun er simpelthen på vej ud efter kaffe. Ej, det duer ikke. Sov med dig, Lea. Så. Ej, hvor er han cute i det der lille nattøj. Sig mig engang, har han også briller? Har han ikke det? Og sover han endda med brillerne på? Ej, hvor er det nu så? Det har da været en fantastisk fødselsdag for lille Klaas. Og han er blevet ældre, og Karsten og Lea har fået hils på hinanden sammen med Christian også. Og vi har bare fået gjort klar til den her store familie. Hvor er det bare godt. Tusind tak, fordi at du kiggede med her på Krevit. Jeg håber, du har lyst til at kigge med en anden dag. Til 100 Baby Challenge, eller Runaway Teen Challenge, eller Jutas Liv i Storbyen. Der er rigtig, rigtig mange forskellige bud på, hvad du kan kigge med på her. Kommentarfeltet, det er dernede, og det er til, at du kan skrive et eller andet, hvis du har ris og ros og gode idéer. Så vil jeg rigtig, rigtig gerne høre om det. Og ellers så ses vi jo bare en anden gang. Hej, hej.